Hej. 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 Hvad hedder? Det lugter, mand. Jeg hedder Sten. Hvad hedder I? Jeg er Sten. Måns. Hvad klasse går I? Mig går i 4.7. Au. Jeg kan slet ikke gå hovedet, det er for dumt det. Hvad er jeres problem så? Jeg skulle rigtig have et job nu. Men det er jeg ikke god til. Ja, jeg ved ikke, om du stod, det giver 3. Så god er det. Jeg har et problem. Jeg savler. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg ved ikke, om I kan se, at jeg savler. Kan du se det? Og hvor gammel er I så? Mig! Ja, dig. Jeg kan... Mig. 21. Hvad med dig? Ved du? Det er, jeg siger, jeg har et problem. Men jeg ved ikke, om der er på TV2, I kan se det. Det. Han var en sjov film i savl, Jamen, selvom du ikke kan tælle, burde du da vide din alder. Jeg synes altså slet ikke, det er sjovt. Det synes jeg kan savle. Jeg kigger på det. Kan du så lige være ordentlig? Eller? Ja. Hvad er dit problem? Mit problem? Ja. Jeg piller i huller. Kan I se? Jeg piller i huller. I huller. Hvad er der ellers? Ellers? De platteklasker til Søren. Det er min skalle. Han hedder Sten. Her er en sten! Ja. Ej, sten! Det er sletterpind! Nej. Jeg er lige før savl af. Ej, nu skal jeg spørge om noget. Nu skal den unge dame spørge om noget. Unge? Okay. Har I bil? Ja! Eller nej. De sidste 23 blev smadret i graven. Hvad så med dig, Sten? Har du bil? Jeg ved ikke, hvad det er. Har I så cykel? Jamen der. Det er for farligt. Det er for farligt. Det er for farligt. Har du prøvet det? Ja. Okay, du se mig cykle. Det er Nej. Du skal se mig cykle. Den er alt for tung, Johnny. Det er så meget stærk nok. Der er så meget jern over det. Jeg kan slet styre det. Nu skal jeg se mig cykle. Jeg skal cykle nu. Det er lige lidt på min næse. Alt for farligt. Prøv at tænke, hvis der er kommet sådan en motorcykel. Så er han Måns var dum. Ja, kan du lide Måns? Jeg tror slet ikke kring det. Det er Måns var dum lige nu, hvis der kommer en motorcykel. Ja. Eller hvis der kommer en rocker. Hallo, hej. Kan du lige vise det igen? Det fik vi. Det fik det her to. Du savler godt nok meget. Jeg tror ikke, man kunne se det. Okay, vis lige, når der kommer en rocker. En rocker? Ja, hvad der sker. En rocker? Så. Det kommer sådan her. Kommer det her. Det er andet spil på guitar. Nej! Det gør det. Og så gør de også sådan her. Og så har en lille Måns været død. Er rocker så farlig? Ja. Deres guitar, den er rigtig. De spiller så højt musik. Ja, den kan ødelægge sin øres, og så kan dø. Det er rigtig. I må godt nok undskylde, jeg griner over jer. Men I er bare så dumme og så grimme. Det må være os. Ja, det er det sådan til dig. Og du har savlet på din bukser.
Ja, han kommer. Sikkert. Jeg mangler mine briller. Har I Facebook? Ja, det kan du tro, jeg har. Men jeg kan ikke finde ud af det. Hvad han gør med det? Jeg går ud, og spiller man Facebook. Det er et sjovt spil, faktisk. Fy for helvede, hvor er du ulækker. Nej. Fy for helvede, du. Nej, det ved jeg heller ikke. Fy for helvede, du er ulækker, med. Må lige se. Har I Facebook? Jeg hedder Mogens. Det var slet ikke spørgsmålet. Jamen, jeg hedder Mogens. Jeg har heller ikke Facebook. Jeg vil faktisk gerne lige se nogle stof, som du har øvet på. Må jeg se dig hoppe ind i bussen, som du øvede derinde? Optagelsen? Det gør jeg ikke. Er du sikker? Alt for farligt. Du kan altid prøve. På hvad? Hoppe Det ind i... er hende der visverden, der hun tuder. Prøv lige at hoppe ind i busken. Vil I se? Ja, Igen? ja. Nej, ikke. Og hop langt ind, hop langt ind. Helt derind. Det